godmorgen og velkommen til MarketTimer.dk I dag bliver en spændende dag. I dag er dagen, hvor Fed i USA de kommer ud med deres renteudmelding. Det vil sige, at de kommer ud og siger, hvad de mener, renten skal være nu her ind til næste Fed-møde eller Fed-udmelding. Og det er selvfølgelig noget, som er vendet med spænding, og det er noget, som har dikteret markederne her det seneste stykke tid. Så det jeg vil gøre i dag er, at jeg vil lige gennemgå hurtigt øh, markedet, lige lidt omkring det her med renter, og så vil jeg gennemgå den portefølje, som jeg har liggende lige nu i min øh, lange uge portefølje, den jeg har inde på mit ab abonnementsområde. Så kan I se, hvad jeg har liggende der, hvordan den har klaret sig, og I kan vurdere, hvis I selv er inde i nogle af de her aktier, øh, så kan I høre min, min holdning til dem, og om, om den er, de er på vej ud, eller, eller om man godt kan overveje at købe lidt mere af dem. Allerførst så havde jeg jo vurderet, øh, at vi muligvis var i gang med at lave sådan en højre skulder i det, der hedder en, høj, øh, hvad hedder det, en skulder -skulder her. Øh, på, nu sidder, sidder vi lige og kigger på det amerikanske dow og det viste sig at holde fuldstændig stik. Øh, den ramte ned igennem, og så kom fedt ud Øh, altså den amerikanske centralbank, med en lidt forsigtig udmelding, der hed, at ja, de kunne som nok egentlig godt se sig selv sænke renten sådan her i løbet af det kommende årstid. Og øh, det fik pokker til at tage ved markederne, og det hele det strøg opad af her. Og så som jeg både har skrevet nogle artikler om og, og lavet video om, så begyndte jeg, og, og ikke bare mig, men mange andre begyndte at sige, at vi mener faktisk ikke, at det er så seriøst. Det er ikke så, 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 så muligt. Der er ikke så stor sandsynlighed for, at Fed de går ind og sænker renten nu her i dag. Vi tror, at de venter til næste gang. <clears throat> og det der jo er med en rentesænkning, det er, at det plejer at give noget juice til markedet. Det plejer at, at få markedet til at skyde op af. Og da det sådan begyndte, da folk begyndte at sige, at hmm, det kan egentlig godt være, at den rente den ikke skal, skal nedad nu her alligevel, men at de holder den på, på der, hvor den ligger, så begyndte markedet sådan at, at stå lidt stille. Men så skal jeg lov for, at det fik fart på i går, fordi Trump han var ude for, så vidt jeg har kunne tælle, 21. gang i år, har han været ude og sparket markedet opad ved at komme med en, en udmelding omkring handelskrigsforhandlinger med Kina. Så han var ude i går og sige, at til G20-topmødet, der havde ham og Xi havde planlagt et ekstra langt, et extended meeting, og at de skal mødes på alle mulige regeringsplaner, og det fik markedet til at gå forholdsvis meget amok i går opad. Det kan selvfølgelig være, at det bliver den her gang. Det skal jeg ikke kunne sige. Men som sagt, så er det 21. gang af dem, jeg har kunnet tælle i år at han har brugt handelskris, positive handelskrisudmeldinger, til at slå markedet opad. Og det er sjovt nok, så kommer det som regel lige oven i, at markedet er faldet et stykke tid, eller at det sådan er begyndt at, at, at tippe lidt over. Trump kan rigtig godt lide det her, både ham og Mnuchin meldt ud, at de ser aktiemarkedet som et en direkte, en direkte termometer på, hvordan de klarer sig. Så det er klart, at et marked, der falder, ikke er specielt godt, når man er kommet med, med sådanne udmeldinger. Nu må vi se. Nu kommer øh, hvad hedder det, Fed her i aften, og de kommer, det kommer her klokken 8. Vi er lige inde på Maj FX book her. Og der kan vi se at klokken 8, der kommer de her FOMC Economic Projection og så videre. Det er den her Rate Decision. Og der kan vi altså også se at lige nu den var 2,5 sidste gang og denne gang forventes den også at være 2,5. Den har altså, der har været sådan op omkring 25-30% sandsynlighed blandt analytikerne for, at den faktisk skulle være en fremover. Så nu må vi se. Det jeg kan være lidt nervøs for i markedet, og det er grunden til, at jeg ikke rigtig køber noget op nu her, det er, at en stor del af den stigning her kom, fordi folk begyndte at spekulere i, at nu kom der helt sikkert en rentesænkning. Og hvis den ikke kommer, så kan jeg godt være lidt nervøs for, hvad markedet kommer til at gøre i aften og de kommende dage. Så jeg har ikke lige købt noget op, selvom jeg har et par spændende kandidater, der ligger og tumler lidt. Så det som det ser ud lige nu. Jeg regner med, at markedet i dag det bliver mere eller mindre stillestående. Jeg tror ikke, der kommer til at ske noget som helst, for at være helt ærlig. Det bliver sådan en afventning til i aften, og så er det i morgen. Det går løs. Godt. Lad os få kigget lidt på min portefølje, for den portefølje, som jeg har liggende, og nu får I den bare lige i den rå øh, Excel, øh, hvor jeg har tastet ind her. Øh, når, selvom der står salgspris ved dem alle sammen, så er det altså ikke, fordi jeg har solgt dem, så er det bare den afregningspris, der var ved lukketid i går. Og det her det er min danske portefølje, der er også en, en svensk portefølje. Øh, det her det er den danske. Som vi kan se, så øh, vi startede året, nu kan vi ikke lige se hele rækken her, vi startede året i index 100, øh, der valgte jeg at gøre det. Og øh, den er så i 14,88 nu, så det ligger sådan lige under de 15 i afkast. Jeg fik et spørgsmål, og det, var sådan set et meget færre spørgsmål, der hed, hvordan kan jeg sige, at jeg har et afkast nu i år på, lad os sige, 14,88 når jeg ikke har solgt endnu? Fordi det kan jo være, at de falder som sten herfra, og så øh, ender jeg med kun at have 2% i afkast. Og ja, det er fuldstændig rigtigt. Men det er nu engang måden, man opgør det her på. Det er altså at så sige, at det jeg har liggende i portføljen lige nu, hvad er de værd? Ellers kunne man jo også sige, at hvis C20 var, var steget 10% fra nytår indtil nu, så kunne man også sige, at det kan vi slet ikke sige, fordi det kan jo være, at den falder resten af året. Så det er altid øh, den opgørelse, der er sådan lige på dato, og i dag der er den 19 i og, og der kan vi se det, som det ser ud lige nu. Det kan jeg sagtens gå både den ene og den anden vej. Personligt jeg er jeg meget glad for de 14,88%, fordi den metode, jeg bruger, jo er en trend following metode, og det vil sige, at øh, når vi har et marked, der for eksempel, som vi kan se her i slutningen af 2018, falder, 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 falder hele efteråret igennem, det kan I sikkert godt huske, så siger alle mine modeller, at nu skal de være ude af aktier. <coughs> Men så vender markedet mere eller mindre lige oven i nytår, og så kører de alt bare opad. Og der tager mine modeller altså lige en 2-3 uger om, fordi de er lidt langsigtede, så tager de en 2-3 uger om lige at få vendt rundt og få så sagt, hov, nu er vi i gang med en optrend. Så derfor så kommer jeg først sådan for alvor ind i mine aktier, sådan hen imod uge 2-3 stykker i januar. Så jeg havde egentlig regnet med, at jeg ville gå det meste af året og slippe lidt bagefter, Øh, markedet som sådan, men man kan sige nu øh, hvis vi lige tager bare sådan et cirka øjemål her, så har vi den vi havde den anden vi har den starter over der cirka Æh, så vi er over ved markedet at blive pt med 14% jeg er lige en anelse højere, men øh, det, er, det, er, det er helt legalt. Det kan sagtens være, at jeg, jeg ender året med at slå markedet med noget mere. Det kan også være, at vi kommer til at lægge lidt under. Det er som regel et svært marked, sådan et som det her. Nu går vi også ind i valgkamp. Vi går ind i, i der har været en masse med Trump og Fed og så videre, at han øh, truer med at fyre Paul, som er, er chef for Centralbanken, eller i hvert fald at degradere ham. Øh, så der er en masse rumstjerne rundt der. Øh, og som sent som i går, var jeg inde i en guldposition, som lige pludselig, jeg heldigvis sat mit stop laws, så jeg kom ud næsten i break even, men lige pludselig vendte den der rundt på en fem øre, fordi Trump øh, tweetede det her med, med, Kina og så videre, og så røg gullet bare gennem gulvet i løbet af et øjeblik. Så det er farlige tider. Det, som vi skal huske på, det er, at når jeg handler på den her ugegraf, så, er jeg sjældent, så bliver jeg sjældent så påvirket af alle de her store op- og nedture. Men lad os prøve at kigge på dem. Vi har igen Store Nord. Og det skal siges, det her det er jo altså ikke en portefølje, som, som jeg bare lige sidder og finder på til jer, fordi det kunne man altid gøre, så kunne det se smart ud. Det er altså en portefølje, som mine abonnenter inde på, inde på hjemmesiden, de kan følge. Og GN Store Nord, nu står de lidt rodet her, men dem gik, den kom jeg faktisk ind i den 7. i første. Det vil sige, det var hernede omkring de, de 270, hvad var den præcise kurs, den var 279, og den har været rigtig god ved mig. Den er lige begyndt, skal vi lige sikre os, at vi har den rigtige her, yes. Den er lige begyndt at, at, tippe ned i den her relativ styrkeindikator her, og det betyder altså, det betyder ikke nødvendigvis, at jeg sælger den. Den er i det, som man på nuværende tidspunkt vil kalde gul zone i mit trendschema, men den ligger rigtig, rigtig solidt i denne her regressionskanal, Uh, hvis den begynder at tippe videre ned af, så vil den formentlig også ryge ned gennem regressionskanalen her, og så kunne jeg sagtens overveje at sælge en store norm. Det ville formentlig først blive ned omkring mellem 300 og 305, eller noget i den stil. Så jeg, jeg kommer aldrig ud på toppen. Man kan selvfølgelig sidde og ærge om over, hvorfor kunne jeg ikke lige sælge her på 343,8, men det kan man bare ikke, og sådan er det. Så skal man have en eller anden spokkugle, der er bedre end min. Så GN Store Nord har indtil nu i, la uh, indtil nu i år lavet 15,4% det er ganske solid. Øh, solidt. Carlsberg ligger også i min portefølje lige nu. Og det har da været en af de aktier, som øh, sådan jeg har haft længe i min portefølje, som bare har bevæget sig med mindst mulig bevægelse op og ned, eller hvad skal man sige, mindst mulig volatilitet, og bare stået og tykket i en nærmest linealagtig line, linje, linje opad her. Øh, den gav købsignal øh, her i januar, her omkring, og der kom jeg ind, og så har jeg ellers haft den hele vejen op Jeg var lige ved at være lidt bekymret i det her tidligere, ved den her tidligere top, men den tog den pænt ud, og så er vi altså her nu. Jeg ved godt, der er analytikere, der siger, at nu er toppen nået, vi kan ikke komme længere op. Men så længe min indikator og min regressionslinje ser fine ud, jamen så holder jeg den. Så det kan være, at hvis den dykker ned ad nu, så ryger jeg ud, så er den i stedet mellem 860 og 70 stykker. Men ellers, hvis den følger sin regressionskanal, kunne den sagtens arbejde sig op mod toppen af kanalen op omkring de 940. Så har vi SimCorp. Her. Og SimCorp er... Øh, stadig ser er stadigvæk fint ud. Den har også været i køb her helt siden øh, midt januar, og lige omkring de 500. Og øh, man kan sige, at den har været lidt kedelig de sidste tre måneder, for der har den bare kørt sidevært. Godt nok med nogle ordentlige udsving, øh, men, men den er bare kørt så Hvis vi lige justerer vores regressionskanal her, jamen så ligger den fint nok øh, i bunden. Øhm, at den og, og vores indikator ser ud, som de skal. Så der er sådan set ikke noget at udsætte på den. Jeg har en mistanke om, øh, med mindre der markedet bliver virkelig surt, øh, så, så, tror jeg som end godt, at den kan arbejde sig op i den øvre del af den her rekreationskanal på et tidspunkt. Den har holdt pause et stykke tid, så lad os se, om ikke den kan bevæge sig op. Ad. Det kunne godt være en, hvor man sagde, at hvis man... Hvis man var interesseret i nogle af de her, der ligger i min portefølje, Øhm, og, og man godt lige vil have den op igennem den linje der, jamen så skal man altså sådan lige op i omkring de, 800, eller undskyld, de 660 eller noget den stil. Øh, så kunne Simcorp godt øh, komme på banen igen. DSV, en rigtig dejlig aktie også. En af dem, som jeg sådan har sagt flere gange til mine abonnenter, at de skal passe en lille smule på, hvis der kommer nogle rigtig, rigtig dårlige tal, og økonomien skal til at i en nedtur, fordi... DSV er en transportvirksomhed, øh, og det er nogle af dem, der bliver ramt af øh, faldende af transportmængder. Sådan er det. Men øh, jeg kom ind i den 28.1. Den kom ind den 28.1. Og øh, den har egentlig bare stået og klarer sig rigtig godt lige siden. Den har igen haft perioder sådan med en 3-4 uger, hvor den har kørt sideværds, men så er den kørt op, så er den kørt sideværds, så er den kørt op, og lige nu ligger den altså i 630 og har også været en af dem, der har klaret sig rigtig godt, 18,1% i år. Det skal lige siges, og det skal vi lægge mærke til, at der er nogen, der har solgt ud, Christian Hansen, Royal, Rooney, Unibrew, Al og Almindelig Brand. Algabello kom jeg så ind i igen, det er også det, jeg plejer at sige, at tag bare tab på den, hvis den giver salgssignal, vender den om, så kan I altid komme ind i den igen. Så jeg har taget de små tabere, den største af dem var almindelig brand med minus 6,8% og det er helt okay nu har det været et rigtig godt år, så derfor vil der selvfølgelig være langt flere vinder end tabere, men I kan også se hvor længe jeg egentlig holder mine aktier mange af dem har jeg nærmere det sig et halvt år nu i hvert fald 5 måneder jeg har holdt og de står bare stødt og roligt til at tjekke op af, det vil sige at jeg har kun handlet en 13-14 gange i år og det betyder at mine handelsomkostninger de er ufattelig lave Nå, no. GenMap, igen en spændende aktie, som vi lige skal... Der er rigtig mange, der spørger til den, og den er ved at have ligget et stykke tid i, i min portefølje. Det er ikke en af de ældste dog. Jeg kom ind i den GenMap i 11.68. Det var heroppe et sted, mener jeg, det var. Så den ligger i et fint lille plus nu. Det har ikke været en af de største vinder, men den har ikke været i nærheden af at give salgssignal. Uh, nu skal jeg altså lige se datoen, hvornår var det, jeg kom ind. Ej, ah, det var den 4. i 3. Undskyld, jeg havde lige det forkerte tidspunkt. Uh, det var her tilbage, jeg kom ind. Og, uh, og det betyder så, at uh, den faktisk har kørt sideværds i 3 måneder med mig, eller sådan noget, og først nu for alvor er begyndt at, at komme lidt i plus. Uh, men jeg tror på den, og den skal nok køre op af, pænt op imod toppen af sin, af sin trendkanal her. Ringkøbing Landbrug Bank. I mine øjne vel nok en af Danmarks bedst drevne banker, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det giver så også udslag i prisen, eller i aktieudviklingen, hvis jeg må sige det sådan. Og den har jeg været inde i også i, lad os lige se en gang, siden den 25. i anden. Det vil sige siden her omkring, øhm, der gav den det signal, jeg skulle bruge. Og det vil sige, det var omkring 379, og så er den ellers kørt opad. Igen nogle sider med bevægelser, men den har altså været ufattelig stabil i de her markeder, hvor tingene er kørt øh, sideværds og nedad. Og I kan også se her i løbet af, af efteråret fra oktober til. Til december her, eller til januar, hvor tingene faldt i nærmeste alle markeder, der stod rinkøbing Bank bare klaret sig fantastisk godt. Så en super, super solid aktie. Og det er altså en af dem, som jeg både køber ind til ungernes børneopsparing og alt muligt andet. Den, den tror jeg rigtig meget på på lang sigt, og den viser gode takter. Så mangler vi kun lige tre. Vi har koloplast. Den ligger der. Koloplast. Og her har jeg lige markeret, hvor jeg kom ind i den. Det gjorde jeg her. Og det fantastisk opad. Så var der den her nedtur. Og det er den, som man jo som, hvis man er lidt mere kortsigtet trader, I kan se den her over på dagsgrafen. Hvis man er lidt mere kortsigtet trader, kan man godt begynde at blive bange og tænke, åh oh, nej, oh, nej, hvad, hvad, sker der dog her? Men mine indikatorer på ugegrafen sagde, at indtil videre skulle jeg tage det roligt. Og den var ikke for alvor nede og bryde en trend. Så jeg holdt ved den, og det har jo været glimrende siden da, at den jo så stedet med en 10 procent og den leger jeg også bare ligge. Jeg tror, jeg tror rigtig meget på den, må jeg indrømme. Det er jo, lige nu er den, den steget sted, flot op, så man kan sige, hvis I går og overvejer vil jeg måske ikke købe den lige nu. Jeg vil nok vente til den, til den lige fik et retracement, men det er sådan lidt en, en temperamentssag. Så er der Torm, og det er nok den af aktierne i porteføljen, der er tættest på at ryge ud ikke at den, at den, den er øh, ude, men hvis vi kigger på den, så begynder den sådan at vise gul hvis den holder det her øh, ugen ud. Og den har haft den her accelererede trend, som jeg kalder den. Det vil sige, den har været i en, i en, i en opadgående trend her, og så begynder den at accelerere trenden. Og den er den altså brudt nu. Og det plejer at bekymre mig en lille smule. Nu er det ikke den mest sindssyge accelererede trend, jeg nogensinde har set. Den kunne sagtens have været vildere. Men, øh, men den er altså ved at, at blive brudt. Og hvis den tager ugen ud her og, og fortsætter herned og ender ned i en 51-52 stykker, så kunne jeg godt finde på at skyde den af i næste uge og så se, om, om den vil give købsignal igen. Så det kan godt være, at jeg tror, om den ryger ud. Det skal jeg ikke lige kunne sige. Så er der jo min darling her, i hvert fald i anden omgang, hvor jeg havde den. Algabello. Jeg nåede lige at sælge den, så kom jeg ind igen, og det gjorde jeg den, lad os se, 10. i 5. Bum, bum. Det var, lad os se en gang, det var heroppe omkring, jeg kom ind. Og der kan man sige, at jeg kunne sagtens være kommet ind tidligere. Og det er jo det, der er med min metode, det er, at jeg kommer aldrig ind i bunden. Og der er mange, der siger, men, du kan da ikke gå ind i noget, der allerede er steget 30-40% i løbet af ganske kort tid. Men her ser vi et eksempel på, at det kan man altså sagtens. Øh, igen, der er ikke noget hokus pokus ved det. Det er ikke sådan, at jeg sidder og prøver at spå om, hvor Algabello skal hen. Og det kan vi jo se, fordi jeg havde den også inde i min portefølje her den 25. i 3. Og lad os se, hvor det var henne, det var sådan lige her omkring, øh, og så blev jeg sendt ud en eller to uger senere, øh, og det var bare det, det var med et par procents øh, tab, og, og så var jeg den, og så tænkte jeg, jamen, kommer den med et købsignal igen, jamen så hopper jeg selvfølgelig på den. Og øh, ja, det var øh, det var heroppe omkring, jeg kom på den, og det var en, det har været en fantastisk god handel, det var den bedste aktie, jeg har haft indtil nu i år, øh, næsten 40% af den år indtil nu. Hvis den vender rundt nu, jamen så ender jeg selvfølgelig ikke med 40%, så vil det være, at jeg kun ender med 20 eller 25%. Men sådan er det. Til gengæld kan det også være, og de kommer jo bare ind imellem. Det er aldrig rigtigt til at forudse, hvilke af dem det er, og hvornår de kommer. Men en gang imellem kommer der bare sådan en, der fortsætter i uendeligheder, øh, som, som det kunne være som Rockwool, eller som, øh, ja, der har været flere af dem her de senere år. Øh, Genmap har været et godt eksempel, Bavarian, der det gik rigtig godt osv. Øh, nogle af dem her, der stiger med 100, 200, 300 procent på måske to år. Og så længe jeg holder mig i den lange trend, så bliver jeg bare inde i dem, og så er der ikke noget der. Og det betyder jo, at hvis jeg har 10% cirka, sådan plus minus, men cirka 10% af min kapital investeret i hver af de her aktier, jamen så øh, får jeg jo, hvis en aktie stiger med 300% over to år, så får jeg, 300%, eller, så undskyld, så får jeg øh, 30% i afkast til hele min portefølje. Det vil sige, at jeg får 300% på den ene aktie, men den fylder jo kun en tiende del af porteføljen, Så det er 30%, som jeg kan lave på hele min portefølje på to år. Det er små 15% om året hvilket egentlig er en ganske øh, habil øh, afkast, eller et, et ganske habil afkast, sådan øh, set, hvis jeg, hvis jeg ikke har gjort andet, så har jeg alle mine andre aktier. Og det vil sige, hvis de bare går i break-even, og jeg fanger en af de her hurtige løbere hver andet år, og det gør jeg altså som regel, ikke lige nødvendigvis med 300%, men så med 100 eller 150%, jamen så er det de her lange løbere, de her virkelig, dem man på engelsk kalder multibackers, tenbackers eller hvad man nu kalder dem, øh, dem der virkelig kan stige mange procent, det er som regel dem, der betaler mit afkast. Og det er, det er umuligt at vide, hvad det er for en af dem, der kommer. Det kan man gætte på og alt muligt, men som regel så gætter jeg forkert. Så derfor så holder jeg mig til mine signaler. Så øh, det kan være, at det er en af dem, der er i porteføljen her, som ved årets udgang eller om halvandet år øh, er steget til, til, hvad ved jeg, steget med, med 100 eller 200 eller 500 procent. Øh, det der bare er, det er, at jeg ved det ikke. Og det skal I lade være med at prøve at bilde jer selv ind, at I ved, jeg kigger selvfølgelig også på nogle fundamentaler, og det vil sige dem, der ligger her. Hvis jeg har siddet med fem forskellige kandidater eller ti forskellige kandidater, jamen, så kigger jeg på fundamentalerne. Jeg har nogle forskellige ting, jeg kigger efter og ser, hvad er så sundest, hvad vækster og mest osv. Og, og så vælger jeg dem, der er bedst på fundamentalerne. Men for eksempel et hurtigt eksempel her. En, som jeg er ret vild med, som jeg også lige skrev i vores abonnementsgruppe forleden dag. Bavaria Nordic. Jamen det er en af dem, jeg er ret vild med lige nu. Den ligger, den ligger der ikke helt endnu Det vil sige den er ikke brudt helt op Og det, ifølge min metode må jeg faktisk ikke købe den Så det gør jeg ikke Men den ligger altså bare lækkert Den ligger sådan er brudt op igennem en, en trendkanal Den er faldet tilbage Den er begyndt at stige osv og, og hvis den stiger fint her op mod weekenden jamen så kunne den godt gå hen og lave købsignalet her Og så må jeg købe den i næste uge Det gør jeg muligvis at i stedet for at komme ind i 157 Så kommer jeg først ind i 167 Og det er bare sådan det er til gengæld har jeg fået bekræftelsen på trend, når det er så en, der, der muligvis kan fortsætte, eller muligvis vende rundt og give mig tab. Så der er ikke noget hokus pokus, der er ikke noget øh, kiggen i t-blade eller horoskoper her. Det her er udelukkende at hoppe på aktier, der stiger i værdi hurtigere end markedet, og hoppe af dem, når de begynder at miste fart. Sådan er det. Det var alt for nu. Nu har I set min portefølje. Som sagt, så er det ikke en, jeg sådan bare sidder og finder på, for at I skal have nogle sjove tal at kigge på. Det er en, som mine abonnenter de rent faktisk kan følge. Der bliver ikke handlet så tit i den, så man skal være lidt en tålmodig investor. Og det er jo, er jo noget, som jeg også har fået meget inspiration fra, fra Helge Larsen over for ProInvestor. Vi er jo rundt og holde vores, vores investor Battles, og han han har netop udgivet bogen, øh, Den Tålmodige Investor, og han er Tålmodig. Jeg er ikke helt så tålmodig, eller min metode er ikke helt så tålmodig, så jeg, jeg bliver ikke inde i helt lige så mange år som Helge normalt, men øh, det her det er en, en super konservativ måde at investere på. Jeg styrer min risiko. Jeg får ikke stress, øh, fordi øh, der kan gå uger imellem, at jeg handler en aktie. Og hvis jeg finder en god aktie, så gør det ikke så meget, om jeg lige får købt den om formiddagen eller om eftermiddagen som regel. Så det er en dejlig afslappet måde at handle på. Jeg har også nogle andre porteføljer, der er lidt hæftigere. Jeg har nogle, nogle valutaalgoritmer, jeg investerer i, og jeg har nogle forskellige andre ting. Det går hurtigere, men det her det er sådan øh, ryggraden i mine investeringer, i min pensionsportefølje, i mine børns øh, burn -ups. Og så og så det var alt for nu. Jeg håber, det giver nogenlunde mening. I skal nok høre mere fra mig. Og måske en lille opdatering i aften, når der er, har været fedt møde, så kan vi lige prøve at kigge på, hvad betyder det nu for markedet generelt. Ha' en god og varm dag derude. Jeg glæder mig til i aften, og vi snakkes ved snart.